Hej, Alfis. Hej, Maria. Og velkommen tilbage til Enige om at være uenige. Dog ikke afsnit 4, men en lille special episode. Bonus episode. Bonus episode. Ja. Som kommer til at handle lidt om alt det, der foregår på Reddit. Efter at vi har været med i øh, dem vores forhold på DR, så øh, tænkte vi, at så kunne vi lige så godt gå ind på, øh, på Reddit, fordi der er jo rigtig mange, der har skrevet om dig og mig. Det er egentlig men, bare for at snakke om det. Ja, og også bare for sådan kastet nogle af de der rygter lidt til jorden. Mm. Fordi, men altså, det er jo det, der foregår på Reddit. Til dem, der ikke ved, hvad Reddit er, så er det en, en platform, hvor man kan helt anonymt, nogenlunde anonymt, som øhm, udgangspunkt, anonymt skrive om alting. Ja, øhm, og det der er folk jo. Der ligger der en tråd, der hedder Influencer Gossip eller Reality Gossip. Ja, noget af den stil. Og derinde er der blevet skrevet om os. Mm. Nogle rigtig. Efter, efter afsnittet kom ud. Efter de to første afsnit af Døm vores forhold er kommet ud. Ja. Så vi tænkte, det kunne være sjovt at snakke lidt om det. Må jeg læse op? Det må du i hvert fald. God. Okay. Øh, vi, tager, vi tager lige nogle af de sjove. Der er en her, den hedder, Ej, hvor er Maria skrækkelig over for hjertface. Der må virkelig være sket noget afgørende, siden hun er så kontrollerende. Ikke, at det kan retfærdiggøre det, reflekterer bare. Hmm. Hvad tænker I? Mm -hmm. Så nu spørger jeg dig, er jeg skrækkelig over for dig? Nej, jeg synes ikke, du er skrækkelig over for mig, seriøst. Øhm, jeg synes, at du fremstår øh, en lille smule uforstående. Mm, øhm, det ved jeg godt. Men igen, så er der jo også bare nogle ting, du er uforstående over for øh, generelt, som, som jeg ikke forstår, du ikke forstår, mm. og som du ikke kan forstå. For eksempel, nu er det jo det her med ensomhed, der bliver taget udgangspunkt i. Ja. At jeg i programmet fremstår ensom, jeg fortæller dig om det, og du er bare sådan, nå, men det har jo ikke noget med mig at gøre. Øh, øh. Nej. Og det er jo netop, fordi du ikke, du har ikke oplevet den følelse, jeg har haft, så du kan ikke sætte dig ind i den. Og måske har vi bare ikke snakket godt nok om det. Fordi Nej. i programmet er det jo, er det jo kun en af de få gange, vi begynder at tale om det. Ja, altså man kan sige, mig på det tidspunkt, det var jo sådan, jeg tror lidt inden programmet, eller sådan noget eller andet stil, der har, der har du snakket lidt om det. Og jeg har jo, på det tidspunkt lyttet til hvad du har sagt, men jeg har ikke gjort noget ved det, fordi jeg har været sådan, ja, ja, du ved, det er bare noget, du siger eller det er bare en følelse du har, fordi den typisk altid kom, når det var at vi var, måske var en lidt dårligere periode, som jeg ikke siger sådan. Så var det altid det jeg skulle høre på, at du føler dig ensom. Giver det mening? Ja, det giver mening, men giver det ikke ja. også godt mening, at det er der følelsen er kommet? Jo, 100 procent, okay. 100 procent. Så, var... okay, så, okay. så, så da det så da det så blev åbnet op ind i programmet, så var mm. jeg sådan Here we go again aktig mm -hmm. og øhm, og jeg kunne bare ikke tage det jeg kunne ikke tage det seriøst Nej. også fordi vi har jo det og igen, vi er på fjernsyn. ja og vi har jo også man kan sige vi har jo også to forskellige tilgange til ting fordi jeg er sådan jeg er glad for det jeg har og tilfreds med det jeg har jeg har ikke behov for mere det er også klart når du har mere end mig lige på det punkt jo men hvis jeg havde hvis jeg også kun havde to venner men min pointe er, nu skal du lytte til min pointe, og det er, at det er ligesom, øh, når man tager på ferie, så får man en værelse. Hvis man er utilfreds, så skal man sørge for at blive tilfreds med det værelse, man har, og ikke hele tiden lad os sige, at der ikke var noget badkar. Du kan rigtig godt lide badkar. Du vil ønske, at der var et badkar, men vi har ikke noget badkar. Så må vi, så må vi leve med det der er Men det synes jeg ikke du kan sætte op imod Det at føle sig ensom Fordi det er jo netop noget man kan gøre noget ved Det er jo ikke noget man bare skal affinde sig med Jeg Eller siger ikke du skal sig. affinde dig med det Men jeg siger bare at man kan Det er ikke med at vinde tankerne man, man, kan jo, man kan jo godt være tilfreds med det man har og, Men typisk som generelle mennesker gør Så vil man altid hige efter mere Fordi jamen, det er ligesom penge Hvis du tjener nogle penge så vil du altid tjene flere penge mm. For så du min pointe mm. Du forstår min pointe, forstår men du er enig med mig, nej, jeg forstår, men du forstår nej, min pointe. Jeg, nej, jeg ved ikke, om jeg er uenig, jeg forstår din pointe, men igen tror jeg, det handler om det her med, at det er det der, du må ikke få nye veninder, mm. så vil jeg have nye veninder. Mm. Det, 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 det kommer vi mere ind på. Ja. Lad os have tage en ny. Skal vi tage en, en, en mere? Jeg fik vibes af psykisk kontrol. Jeg kunne næsten ikke se det. det pa den passive tilgang og respons, når hjerteface fortæller om sine følelser. Mm -hmm. Ja, den, er, den er ny for mig. Psykisk kontrol. Det er tydeligt, at Maria ikke ejer empati og forståelse for andre end sig selv. Ret trist for Nanna. Håber, hun kommer ud på et tidspunkt. Kommer ud. Kommer ud jeg vil på et tidspunkt. Jeg vil da bare gå, hvis jeg ikke vil. Altså, jeg ved ikke, om folk forestiller sig, at hvis jeg vil gå fra dig, så vil du tæske mig eller et eller andet. Det vil jeg da. <laughs> altså, du, det er jo slet ikke sådan, du er. Øhm. Hvis jeg ikke ville være i forholdet, så vil jeg gå. Ja, jeg er 28 år gammel. Øhm, og psykisk vold eller altså jamen, jeg, jeg synes, det psykisk svært. vold, jeg synes den, den kommer også lidt som et shock mm. okay, psykisk vold, du Jeg har aldrig nogensinde forestillet mig at jeg skulle begå fysisk eller psykisk vold mod et andet menneske. Mm. Altså, psykisk vold, nej. Har du svært ved at forstå ting og gøre det markeret af det? Ja. Er det ja. noget, vi arbejder på, er det noget, du er bevidst om? Ja. Ja. Jeg er jo velvidende om, hvilke problemer jeg har. Ja, selvfølgelig er du det. Jeg negligerer jo ikke mine indre problemer, hvis man kan sige det sådan. Mm. Hvorfor hvorfor er du ved at grine af mig? Det er bare nogle gange, når du bruger ord, så gør du det på en sjov måde. Men jeg forstår godt, ja. hvad du mener. Jeg tror, Maria har mange personlige problemer, som desværre går ud over Nana. Jeg får ondt af Nana. Jeg tror, hun er et skønt menneske med en hård fortid, men som absolut fortjener bedre. Okay. Der var mange, mange ting i én ting. Ja. Øhm, fortjener du bedre? Ja, jeg er et skønt menneske. Ej, aldrig. Fortjener jeg bedre? Nej, det vil jeg ikke sige, fordi at det er der jo alle dem, der ikke kender os. Men inden jeg mødte Maria, der var jeg et rigtig dårligt sted i mit liv. Og øhm, det er takket være Maria, at jeg i dag er ved at tage en uddannelse. Det er takket være dig, at jeg bor, hvor jeg gør. Det er takket være dig, jeg har en fed bil. Okay, det er som jeg har en fed bil, en Hyundai i Det er Ej, på grund af jeg dig, sige... at jeg har min egen bil. Det er på grund af dig, at jeg kan en masse ting. Det er på grund af dig, at jeg vil en masse ting. Fordi inden jeg mødte dig, ville jeg ikke noget med mit liv. Jeg vil jo kalde det et samarbejde. 100? Jeg vil jo ikke kalde det på grund af mig. Jo. Øh, nej, fordi jeg synes, at, at det er en udvikling, vi har været igennem sammen. Jeg har jo også udviklet mig rigtig meget fra, fra det ville at hinanden at kende. Så jeg vil sige, altså, det vi har gjort for hinanden, det har vi gjort sammen. Ja, vi har jo vi har, vi har, vi har løftet hinanden op mm. på rigtig mange punkter. Vi har gjort hinanden til, til bedre mennesker. Det jeg mener med det, det er, at jeg mener takket være dig, eller hvad man skal sige. Det er, jeg har jo også haft andre kærester, som ikke har kunne øh, få mig til at opnå de ting, jeg har opnået i dag. Øh, og det jeg mener, det er, da jeg mødte dig, der var, hvis man skal stille det op mod hinanden, så var jeg det dårlige menneske, og du var det gode menneske. Jeg var det ufornuftige menneske, du var det fornuftige menneske. Mm. Og det var det, jeg havde brug for i mit liv. Du var meget stabil i mit liv. Mm. Det er du stadig. Mm. Men øh, det var ligesom det, jeg havde brug for. Så det er på den måde, jeg mener, det er takket være dig, fordi jeg har haft lyst til at blive et bedre menneske, fordi jeg kunne se i kontrasten til dig, at jeg faktisk var et rigtig dårligt menneske. Mm. På den måde. Jeg ikke var et rigtig dårligt menneske, men jeg havde nogle dårlige sider, rigtig ja. mange dårlige sider. Det var et dårligt sted, som Bestemt. gjorde, at du gjorde nogle dårlige ting. Oh. Okay. Mm. Ja, okay. Det var så lidt skidt. Var, det var faktisk et meget godt svar. Øhm, så man kan sige, vi kan jo godt lukke den lidt ned, at jeg er toxic. Jeg synes ikke, du er toxic. Fordi, øh, næste altså, kommentar. Ja. Nå, kom. <laughs> det kommer her, så kan vi snakke om det. Maria er toxic as... Og hun er så emotionelt inhabil. Både at hun begrænser Nanny på den måde, og i første afsnit ikke engang kan sætte sig ind i, hvordan Nanny har det. Når Nanny sætter ord på, din, ensom... din ensomhed har ikke noget med mig at gøre. Den har alt med dig at gøre. Okay. Jeg vil ikke sige, at du er emotionelt inhabil, men du har svært ved følelser i forhold til mig. I kontrast til mig, så virker jeg meget følsom, og du virker meget kold. Mm. Der vil jeg så også sige, at der er forskellen på dig og mig, der er du er rigtig meget i kontakt med dine følelser, og jeg er 50% i kontakt med mine. Beroligende. Nej, men hvis man skal sætte os op mod hinanden, mm. hvis du er 100%, og man så tager mig, så er jeg 50%. Mm. Ja, jamen, det er nok rigtigt nok. Eller Det ved jeg ikke, men det, er nok, det lyder nok meget rigtigt. Ja. Øhm, og så har vi jo talt om det her rigtig mange gange, med at kunne sætte sig ind i, hvordan den anden person har det. Det har du lidt svært ved nogle gange. Det har jeg. Det har jeg. 100 Og det indrømmer jeg. Både er det, jeg lægger mig fladt ned og siger, det har jeg. Og man kan sige, at mit, min hjerne er altid løsningsorienteret. Jeg vil altid finde på løsninger. Men på det her tidspunkt, der vil dig og mig heller ikke gå på kompromis med noget som mm. helst. Hvis jeg kommer med en løsning, så er det et nej. Hvis du kommer med en løsning, så er det et nej. Altså fra min side af. Så det var jo bare en, en bold, der helt tiden blev, blev kastet frem og tilbage. Vi fungerer jo godt. Det altså, gør vi. Vi kan jo noget, begge to. Jeg kan lære noget af dig, og du kan lære noget af mig. Men det, det gør mangesi. vi hver dag. Lige præcis. Okay. Maria og Nana virker virkelig ikke som nogen, der burde være sammen. Tænker der er en grund til, at Maria er så kontrollerende? Eller det må man da håbe. Men virker stadig ekstremt toxic. Ud og til virker det ret synd for Nana. Det virker, som om hun er mere med i programmet. For pointen er det, hvor Maria slår mig mere som typen, der gør det for at få følger. Udelukkende også dømmet af hendes opførsel på TikTok. Okay. der vil jeg gerne starte med at sige, at vi var virkelig i tvivl, om vi skulle være med. Vi var jo meget i tvivl, om vi skulle deltage i det her program. Mm. Fordi for det første har vi lyst til at lægge vores problemer ud for offentlig skue. Øhm, hvad, hvad kommer det til at ske med vores liv efterfølgende? Hvordan er det at blive reality-deltager? Mm. Altså, øhm, så vi var meget i tvivl. Altså, Rigtig meget. Du var måske endda mere end mig, Mm. Så på den måde vil jeg ikke sige, at du har gjort det for at få følgere. Det ikke. synes jeg virkelig godt, man kan. Jeg har følgere. Altså... Det er også det, ja. Det er øhm, overhovedet ikke det, det handler om. Så, så det er på ingen måde det, det handler om. Så vil jeg sige, at øhm, øh, vi er et par, der bruger meget øh, fjol og mobberi og drilleri til at vise kærlighed, mm. når vi for eksempel er på live på TikTok. Det ved jeg, der også kommer nogle kommentarer omkring. Når vi er på live på TikTok, så roaster vi meget hinanden. Mm. Vi er meget efter hinanden. og mm. Hold nu din kæft. Og æ, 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 æ. Fjern dig lige fra mig, og... Men det er ment i kærlighed. Ja. Og hvis man ikke har det kærlighedssprog på samme måde, som vi har, så kan jeg godt forstå, at man tænker, de kan godt nok ikke lide hinanden. Jamen, det betyder rigtigt. Og så er der måske nogen derude, der sidder og tænker, Gud, ej, det gør jeg også med min kæreste, og det betyder virkelig, at jeg bare godt kan lide min kæreste. Ja. Det kommer jo an på, hvilket kærlighedssprog, man har, men vi er jo meget efter hinanden. Mm. Nogle gange, så siger vi jo også sådan, hold op, din f***ing kæft, eller et eller andet, og så dør vi jo af grin bagefter. Det gør vi. Altså, man kan sige, at vi er jo ikke typerne, der der sviner hinanden til. Heller ikke, når vi bliver uvenner. Heller ikke, når vi bliver uvenner. Kommer an på, hvor uvenner vi bliver, Ej. men typisk vi ikke. Vi siger ikke sådan noget, din, nu kan vi lige bip det ud, bip, men bip, vi bip. siger jo ikke, din bip, eller din bip, eller din bip. Det Nej. er jo bare, hold nu kæft, du er da en fucking bong. ja. Lad mig være nar, Din idiot. Mand. Altså, så er det sådan Pilæ. noget. Ja. <laughs> ja, vi snakker jo ikke grimt. Overhovedet ikke. Jeg kunne aldrig finde på at kalde det eller et eller andet. Nej, det kunne jeg heller ikke. Jeg, har, jeg tror aldrig, jeg har kaldt dig det, faktisk. Eller, altså, eller to, men det er mere i ment. Det er faktisk mere i ment, når vi sådan drill, driller hinanden. Ja, altså, vi kan jo godt bande af hinanden, når vi laver sjov med hinanden. Altså, man kan sige, der er, der er forskel på at lave sjov og sige over, og være sur og sige over. Når vi er sure, synes jeg ikke, vi siger bandeord. Det gør vi heller ikke. Det er du blevet god til. Mm, ja, jeg var slem før. Du har lært, du mm. har lært rigtig meget. Eller du er blevet meget bedre mm. til at... Men det er igen, som jeg siger til dig. Ja. Det er jo fordi, det er den opførsel, du viser mig. Så når, du, når vi er uvenner, og du viser, at du taler stadig pænt til mig, og stadig respektfuldt til mig, når jeg ind og har lyst til at sige, din fucking bla, bla, Hvis jeg så skriver det, og kigger på, hvordan du skriver til mig, så skammer jeg mig over den måde, jeg skriver til dig på, og derfor indretter jeg mig automatisk efter ikke at gøre det. Mm. Så på den måde lærer du mig igen noget godt. Ja, det er meget fedt. Mm. Det, synes jeg, det, synes jeg, er rigtig godt. Altså, det, det, jeg ser meget ind af med de ting der. Ja. jeg ser altså også ind af. Ej, man kan sige, jeg har, jeg, jeg, har altid den her tilgang til, til forholdet, at hvis vi bliver uvenner over noget, øh, hvis det er mig, der har dummet mig, eller det er dig, der har dummet dig, og vi bliver uvenner, så om aftenen, når vi er blevet venner igen, og så ligger jeg jo typisk altid og tænker, og det jeg altid tænker over, det er, hvis vi skal undgå den her situation igen, hvad kan jeg så gøre bedre? Altså, hvad jeg kan gøre bedre. Ikke, hvad du kan gøre bedre, men hvad jeg kan gøre bedre. Og det tror jeg er rigtig sundt for mig, at gøre det på den måde, fordi at jeg kan aldrig lægge vores uvenskaber, altså skylden på, hvorfor vi bliver uvenner, vil jeg aldrig kunne lægge over hen på dig. Altså mm. sådan. Fordi i sidste ende så vil du behandle mig, som jeg behandler dig. Det er behandler jeg dig dårligt, så får jeg dårligt igen. Mm. Behandler jeg dig godt, så får jeg godt igen. Siger jeg, at du er en ko, så får jeg en ko igen. Altså, ja. Forstår du min pointe? Mm. Så jeg har min tankegang, eller min tilgang til det er altid opfør dig og værd, som, du gerne selv vil som jeg gerne selv vil behandles. Og det prøver jeg faktisk at leve rigtig meget efter. Har Nana ikke været kærester med Fie engang? <laughs> <laughs> jeg har aldrig været kærester med Fie, Laursen. Skål. Vi har øh, set hinanden fire gange, tre gange, tror jeg, for mange år tilbage. Øh, aldrig været kærester, aldrig haft et forhold. That's it. Simpelthen. Aldrig. Så I har kun datet en uge? Fire gange har vi mødt hinanden, så ja. Jeg ved ikke, hvor det der kærester kommer fra, for vi har aldrig fået kærester. Åh, oh, der er lige kommet en, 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 en kommentar. En. Lad mig høre. For seks minutter siden. Har set fem minutter og får bad vibes af hende den korthårede. Hun virker bidsk, og hun ser faktisk pisse farlig ud i mine øjne. Ej, okay. Ser du farlig ud? Ser jeg farlig Nysger Du ligner sådan en lille mus. Du ligner prins Farquaad fra Shrek? Nej, det gør jeg ikke. <laughs> der. <laughs> det er Nej, jeg... nå, okay. Nå, bare det nummer. Jeg er ikke farlig. Nå. Hvis du hører deres podcast, hører du, at Maria er sådan, fordi Nana før har været en utro. Kan vi starte med at male den fuldstændig til jorden ja. og sige, at Maria det har jeg ikke med det at gøre. er ikke... Grunden til, at jeg ikke må tage i byen, er ikke fordi, at jeg var der utro i starten Nej. af vores forhold. Det overhovedet har overhovedet ikke. Intet med det at gøre. Det skal separeres. Fuldstændig. Grunden til, at jeg ikke må tage i byen, er fordi, at jeg på et tidspunkt havde en rigtig dårlig omgangskreds, som tog mange stoffer, som var deres kærester utro, som prøvede at trække mig ind i det. Jeg var det ikke. Jeg var jeg brugte ikke mal... dig til til tale mulige ting. Ja. Altså, kørte brug... mig. Brugte mig som taxichauffør ja. og øh, så nogle ting og Også det. Altså... Og det var, når vi var ude, fordi når vi var ude i byen, så var det sjovt. Jeg drikker ikke alkohol. Jeg har aldrig prøvet at tage stoffer. Det kommer, ved jeg, der er rigtig mange, der øh, skriver, at jeg har taget mange stoffer. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at tage stoffer. Jeg har prøvet at ryge hash. Jeg ved ikke, hvor mange gange, men jeg har prøvet at ryge hash flere gange. Jeg har aldrig prøvet at tage, nu er det så kokain, de skriver. Jeg har aldrig prøvet at tage kokain. Det ved du. Mm. Ja, du kender mig ikke fra dengang. <laughs> Nej, men, men det, jeg går ud fra, at det, det, fortæller mig, så det stoler jeg på. Alle, der kender mig, ved, at jeg ikke har gjort det. Jeg har været i en omgangskreds, hvor at næsten alle stoffer. Det er også derfor, du har pillet mange fra, fordi stoffer ikke er en del af vores liv. Det skal det heller ikke være. Jeg har aldrig prøvet at tage det. Jeg har aldrig været interesseret i at prøve det. Jeg har altid været bange for det. Det hænger meget sammen med min angst, som vi kommer til at snakke om i næste afsnit. Nej, det passer ikke. I afsnit 5. 4, 4, 4, 4, 4, Som vi kommer til at snakke om i afsnit 4. men i den omgangskreds, jeg begav mig i, eller begik mig i, Dengang, øh, hvor alle to stoffer, der var det... Man var inde i varmen, hvis man var en af dem, der tog stoffer. Mm. Så jeg har altid. Øh, jeg har aldrig sagt til folk, at jeg ikke tog stoffer dengang. Jeg mm, har også flere gange øh, til arrangementer øh, bare spillet, at jeg har taget. Men der er ikke en eneste i den her verden, der kan sige, at de har sidde, set mig sidde sunet op i næsen, fordi det er aldrig sket. Man må, må jeg godt komme en, kom, komme med en kommentar ja. til det. Ja. At når man har været i sådan et miljø, så er der rigtig mange. Der er rigtig mange mennesker i det her miljø. Og al, på en eller anden mærkelig måde, så ved alle sammen, hvem alle sammen er. Og så er der måske en, et tredje part, der kender nogen, der kender dig. Og de kan jo typisk godt sidde og sige, åh, oh, hey, jeg kan egentlig godt huske hende, fordi at lige pludselig, når man ser det i fjernsyn, så kommer man en tanke om det, så jeg kan godt huske hende, hun var sammen med de her, de her typer, og de, alle de her typer, de stod to stoffer, så det gjorde hun højst sandsynligt nok mm -hmm. også. Den, den, forstår jeg godt. Så jeg tror måske, der er rigtig mange af, af de her Reddit-kommentarer, der er baseret på, at fordi du 100%. har været i den omgangskreds, som har været sådan fyld fyldt med stoffer, så er du ligesom bundet til det, fordi du har været Jamen, en del af det. 100 procent. Det er jo lidt ligesom, hvis man kender en flok gruppe, der er kriminelle, og så står der en mand i midten, man tænker, de er alle sammen er det. Yeah. Men jeg synes bare, at der er det, det, lidt det der med at være en lort med vilje, Og sige ting, som man ikke er sikker på. Jo, fordi, men hvis det er, at snakken bare har gået, så siger man det jo bare, fordi det er det, man... Nej, så vil, jeg, så vil jeg sige, men igen, man kommer også til at dømme, det ved jeg godt så vil man, det jeg bliver sur over, det er, at folk skriver, jeg ved, at hun tager mange stoffer. Nej, så sig, du antager, sig, jeg tror, eller jeg har hørt, eller jeg føler, eller jeg fornemmer, at hun tager mange stoffer. Lad være med at sige, jeg ved, eller jeg har set hende gøre det, for der er ikke nogen på den her jord, der har set mig gøre det. For jeg har aldrig gjort det. Nej. Og det er det, der pikker mig af, skulle jeg til at sige. <laughs> <laughs> det vil være meget ubehageligt, hvis det gjorde det. Pisser mig af. Yeah. Æm, ja. Det er det, der pisser mig så meget af. Jamen det, altså det, men det giver super god mening, det du siger. Ja, og, og, og det er lidt derfor, jeg prøver at sige til dig, at du kan ikke... Det, det burde ikke røre dig. Det gør ja, det. det. Gør det men, men det burde det ikke. Du har været der. Du har været sammen med de her mennesker, så det burde ikke overraske dig, mm. at der er nogen, der siger det til dig. Eller det at der er nogen, der mig. påstår det. Det overrasker mig ikke. Jeg bliver jo ikke overrasket, når jeg læser det her. Jeg ved det jo godt. Mm. Og det overrasker mig heller ikke, når jeg er... Hvis jeg er ude til et arrangement, og folk tilbyder mig stoffer, fordi de tror, jeg er typen, der tager det. For mm. jeg kunne godt lide en typen, der tog mm. det. det. Altså Den er jeg helt med på. Øhm, men jeg synes, det, som er jo pissede mig meget af, det var jo lige det her, er lidt ligeglad med. Men særligt den ene kommentar, som nu er slettet fra Reddit, fordi mm. jeg fandt ud af, hvem det var. Hvis du ser det her, så. Det var den ene kommentar, der irriterede mig, fordi det var en, som jeg har bekendt, som påstår, at hun ved, at jeg tager stoffer, når ja. jeg aldrig har gjort det. Det er også, altså, også virkelig dumt. Og hvad er det for noget? Nå, øh, videre. Jeg håber, at nogen redder Nana ud af det forhold Okay Spændende Skal du reddes? Ja, der er lås på døren <laughs> Du kommer aldrig ud herfra Jeg ved ikke rigtigt um... Det er sjovt, for folk selv sådan, jeg er lidt overrasket ja. Fordi at um... Altså folk tror jo, at jeg ikke må gå ud af døren uden din tilladelse Nå ja, det er rigtigt Det er jo sådan Altså, det er jo ikke det, det handler om Det er jo ikke, hvorfor ryster jeg så meget? Det ved jeg det er, ikke. Fordi jeg også skal reddes Nej, Det er jo ikke det, det handler om Altså jeg må jo godt tage ud, hvor Nej. jeg vil. Jeg bare gør dig selv hvad jeg er <laughs> altså du er jo ikke du vil gerne vide hvor jeg skal hen, men det er bare omvendt vil jeg jo ting. også gerne vide hvor du skal hen eller hvornår du nogenlunde kommer hjem eller et eller andet. Ja jeg, altså vi har jo hjem. vi har jo den vi har jo lidt den aftale om eller ikke aftale det er sådan en hvad hedder sådan noget øh, en selvfølge at når jeg kører hjem fra at du ikke er hjemme så siger jeg at jeg går hjemmefra nu, og når jeg kommer ud på min arbejdsplads, eller der, hvor min endestation er, så skriver jeg til dig mm. igen, hey, jeg er kommet, jeg er kommet på arbejde, øh, jeg har fri nu, øh, jeg er hjemme om en halv ja, time. Ja. Du ved, det er sådan en selvfølgelig, det, det er bare, hvis jeg er ude med mine venner, så skriver jeg til dig, jamen, vi er herhen, eller, øh, eller vi tager videre, vi tager herhen, øh, og det gør du også, altså, hvis, hvis du er ude med dine venner, så siger du også, at vi er lige her, og vi går lige herhen, eller sådan et eller andet. Mm -hmm. Så det er bare en selvfølge, at jeg yeah. synes, at man oplyser ens partner om, hvor man er. Yeah. Og hvem man er sammen med. Ja, yeah, det synes jeg også er normalt. Men for nogen er det jo ikke sådan. Nej. Der er det jo ikke normalt at skulle fortælle bla bla bla. Men tilbage det er jo til... heller ikke for mange informationer. Nej, men i hvert fald bare lige for at komme tilbage på sporet. Ja. Så, øh, så er det ikke alt, hvad jeg foretager mig, Maria, hun har øh, kontrol over. Jeg ved ikke, det tror folk, tror jeg. Jamen, det er jo nej, det er et specifikt problem, og det er det her med at tage i byen. Så lad os lukke den der. Må også være svært for Maria, når Nana har været hende utro flere gange, samt utrolig glad for stoffer, ligesom hendes gamle vennekreds. Mm -hmm. Okay. Nå, nej, jeg har aldrig været Maria utro mere end den ene gang, som var i starten af vores forhold. Og nej, jeg er ikke særlig glad for stoffer. Jeg kan faktisk overhovedet ikke lide dem. Du har aldrig prøvet det. Det var også det, jeg siger. Du ved jo ikke, om du kan lide det. Hvad hvis jeg har? Du ved det ikke. Nana. <laughs> Men ja, det er korrekt, at hele min gamle venne Kreds, de tog rigtig mange stoffer. Spørgsmålet er, jeg er I i gang med at se dømme vores forhold, og jeg synes virkelig, at Marie er virker toxic. Så er der en, der har skrevet. At jeg vil skulle være bange for at få tæsk af hende. Jeg kunne ikke finde på at gøre en flue for træet. Altså, jeg tør dårlig, Altså, jeg, jeg, kan ikke engang slå ud og hjælp, ihjel. Selvom jeg hader dem. Det er, lidt, det er lidt mærkeligt. Det er en lidt mærkelig kommentar. Altså, jeg er jo... Du er så blød. Du kan blive sur. Nej, jamen det er sjældent, jeg sur. Okay. Jeg er aldrig. Altså... Ikke så sur det er, i hvert fald. Nej, altså jeg, jeg ved, jo, jeg ved godt hvad hvad der kan få mig herud, men det er altså det sker aldrig. Jeg er seriøst ikke. Jeg aldrig. Jeg dig det sådan der en gang. Mm. Altså hvor du kunne slå nogen. Ja. Men ellers har jeg aldrig oplevet det sådan her på tre år. Over tre år. De har i hvert fald ingen fremtid sammen, hvis ikke hun ændrer sig snart. Mm. Mm, det kan jeg godt se. Jeg kan godt se tanken bag, hvad personen mener. Øhm, jeg vil ikke sige, at hvis du ikke ændrer dig snart. Jeg vil sige, at jeg synes, det er nok, at du er øhm, klar over. At jeg har At du har selvindsigt nok til at vide. Vi, ved, vi, vi har jo også begge to det sådan, at det er jo ikke sådan, at vi vil gerne have, det skal være, og vi arbejder jo hen imod, at det ikke skal være sådan. Mm. Så, så, længe det er sådan, og du er ikke bare er så, så er det ikke noget problem. Jeg øhm, synes også, at de virker ret toxic, når de sender live på TikTok. Selvfølgelig skal man ikke være enig i alt, men det virker bare, som om der næsten intet er, de er enige i. Og som om de ikke har super meget til fælles. Jeg synes, at vi er enige i mange ting. Det synes jeg også. Vores liv fungerer vi sammen, har fordi vi er enige og har fælles mål. Så det kommer vi har forskellige holdninger, men det synes jeg er en anden, en anden ting. Mm. Vores mål for livet, og hvad vi vil, og hvad det skal indeholde, er de samme. Vores værdier er også... Vores værdier er også meget de samme. Så man kan sige... Vi selv... har også rigtig mange af de samme interesser. Ja. Spil, musik, alle mulige sjove ting. Det her. Ja, også det her. Sociale men... medier. Altså, ja. der er mange ting. At være aktiv. Ja, jeg synes jo ikke, at man kan... Rejse. Ja. Opleve nye ting. Ja. Ja, ja, altså, men kan det, det, det det... Jeg synes jo ikke, at bare fordi, at man ikke er fuldstændig ens, at man ikke kan fungere. Der bliver nødt til at være... Jeg vil altså... Krøn. jo kede mig, hvis du var en udgave af mig. Ja, ikke også? Jo, fordi når jeg er doven og slasket, så er du energisk, og det er det, jeg har brug for. Og ja. omvendt. Hvis jeg var doven og slasket, og du var doven og slasket, så ville jeg ligge i min seng hele dagen. Mm. Det lader jeg da ikke gøre. Nej. Aldrig. Nej. For det får du ikke lov. Jeg får heller ikke lov, jo, Nej. selvom jeg har lyst. Men... Vi hiver jo hinanden op på den måde. Mm. Men... Øh, jeg synes ikke, vi er alt for uens. Vi er, uen, vi er ikke ens. Det skal vi heller ikke være. det skal vi heller ikke være. Øhm, det her er det ikke lyst til. Jeg skal det heller ikke være Men af der er den selv. balance, der skal være. Ja. Så den synes jeg også er lidt sjov. Og det er rigtigt. Vi er uenige om mange ting, men igen, når vi er på live, så mundhugger vi også hinanden, fordi for det første er der mange af vores seere, der synes, det er sjovt. Mm. For det andet er det den måde, vi virkelig... Altså, vi driller hinanden på. Vi triller altid hinanden. Altså, der er ikke nogen på live, der har set os have en Øhm, rigtig diskussion. Fordi vi vil aldrig tage den på sociale medier. Nej. Har ikke set det, men både Nana og Maria er pissirriterende på TikTok, så jeg går stærkt ud fra, at de også er det programmer. Mm. Virkelig irriterende og virkelig toxic. Det var den sidste. Ja, jeg kan godt forestille mig, at der er mange, der synes, vi er irriterende. Ja, det skal jo heller ikke kunne lide os. Altså, Nej, man, man, man kan ikke lide alle mennesker, der er også øh, folk, jeg synes er irriterende. Men jeg siger det bare ikke højt. Det, jeg holder min pointe for mig selv jeg har jo lidt den der, hvis ikke man har noget godt at sige, så lad være med at sige noget. Og øhm, så, altså, det, det, lever jeg meget efter. Men ja, Reddit er jo, man kan sige, stedet, hvor man Reddit kan er Reddit. sige, hvad man vil. Øhm, Fredværd med det. Vi fred med det, at, at øh, folk må selvfølgelig gerne have en mening, men man kan sige, nu har vi også... Bliver du påvirket af det, der bliver skrevet? Nej, overhovedet ikke. Jeg tager det virkelig, virkelig, virkelig ikke til mig. Jeg tager jeg vil gerne tage alle de gode ting til mig, fordi at jeg synes altid, at man kan lære noget nyt. Og, øhm, men alt det negative, at folk de skriver om mig, som om de kender mig ud for to afsnit, det forholder jeg mig ikke til, fordi det kan jeg ikke bruge til noget. Det kommer ikke til at gavne mig, hvis jeg, hvis jeg skal til at begynde at tage det personligt, eller gå og blive ked af det over, at der er nogen, der synes, jeg er toxic eller er der er nogen der synes jeg er forfærdelig eller det øhm... ja altså jeg ved selv hvordan jeg er. Mm. Og du kender mig, mine venner kender mig, min familie kender mig. Så de vil aldrig nogensinde tro på det de så i fjernsynet eller det de ser det, men de ved godt at jeg er ikke sådan. Ja. Yeah. Og det ved folk jo ikke, der ikke kender mig, så de danner sig jo selvfølgelig et øh, indtryk af hvordan jeg er. Det hedder også døm vores forhold, altså altså folk er selvfølgelig velkomne ja, ja, velkommen til at, til at, dømme alt det, de vil, fordi det gør man, og det skal man, men... Men nej, jeg bliver overhovedet ikke påvirket af det. Folk, de kan skrive lige, hvad de har lyst til. Altså, jeg har det sådan lidt, skriv det, du vil sige til det andet, andet menneskes ansigt. Ja, der er jo ikke nogen, der tør komme hen til mig og, nej, og sige det nej. til mig. Nej. Nej. Altså. Ja, vi har aldrig oplevet, at nogen kommer og sige noget grimt. men jeg vil ønske, at folk gjorde det. Ja, det vil Jeg vil ønske, meget. at hvis der var nogen, der havde et problem med noget, eller var nysgerrig. Man kan sige, at folk er faktisk heller ikke nysgerrige på dig. Mm -mm, de har bare de har bare Den en mening der. og ja. de og så så danner de så det her øh, indtryk øh, af, af hvordan man er og så lever de ligesom bare efter det i stedet for ligesom at prøve på at få et andet indblik mm. øh, jeg er jo jeg er jo rigtig dårlig eller ikke dårlig men jeg har rigtig svært ved at dømme mennesker uden at jeg har en lille baggrund om dem giver det mening ja vi har jo, vi har jo tit samtaler, hvor du er sådan, jeg tror, jeg tror, de her er sådan og sådan og sådan, og hvor jeg er sådan, ah, jeg, siger dig, jeg, jeg er altid uenig med dig, og jeg siger der altid imod. Mm. Fordi jeg vil altid gerne, eller jeg ser altid gerne, at folk er gode. Ja. Du ser, og du ser næsten altid det bedste i folk, og jeg ser næsten altid det værste i folk. Mm. Igen. Der er den sorte sky, ikke? Og du er bare solen. Du er min sol. Du er min sky. <laughs> Tak fordi I så med i den her lille ekstra episode. Ja. I kan se afsnit 4 på søndag. Så vi ses.